velkommen til den her video. Jeg har en gæst med i dag. Hej. Og i dag skal vi gå ind på den her æderkoppegang, imens vi synger Mimimi. Så lad os bare komme i gang. Lad os komme i gang. Gå op, jeg starter den. Ja. Okay, men vi starter først med at synge, Når den ligesom er gået i rigtig gang. ja. Okay. Nej, vi skal nu begynder vi at snurre. Den gider ikke. Jo, du begynder 3, 2, 1. Mi, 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 og mi, mi, Jeg har det dårligt. Det bliver den lækker på tid til. Undskyld, vi ikke snakke så meget, men ja, undskyld. Tak for det. Jeg rammer dig ikke her. Så kommer jeg. Tak fordi I gad at se den her video. Smid et like, skriv en kommentar. Hej hej.